Hej, jeg hedder Nikolaj, og jeg er desværre kontanthjælpsmodtager. I 1996 der gik jeg ud af gymnasiet, og 3 dage efter, der havde jeg et arbejde. Jeg var på arbejdsmarkedet helt frem til år 2007, og jeg har haft nogle rigtig gode arbejdspladser, hvor jeg har været rigtig glad for at være. Desværre blev jeg ramt af sygdom i år 2007, og da jeg var kommet igennem det, kunne jeg desværre ikke få min gamle stilling igen. Sidenhen der har jeg taget 2 grundforløbsuddannelser, fordi jeg ønskede at få voksenelevpladser. Jeg har også været til et par samtaler. Jeg skriver nogle rigtig gode ansøgninger. Men desværre er det ikke lykkedes mig at få en elevplads endnu. Selvfølgelig har jeg også søgt en masse andre stillinger, både inden for de fagområder, jeg har, men selvfølgelig også meget, meget bredere end det. Problemet her er bare, at når jeg så søger et natpakkeriarbejde ude på UPS' lager i Glostrup, så er der 800 andre, der også søger den her stilling. Og de tager jo nok en af dem, som har prøvet det der før. I dag er jeg så på kontanthjælp, og det har jeg det rigtig, rigtig dårligt med. En ting er, at jeg ikke får ret meget i penge ud af det. Det er meget, meget svært at leve på en kontanthjælp. Det vil jeg godt have lov at slå fast. Og det betyder, at jeg har måttet skåret gevaldigt ned. For det første er der kun råd til 2 måltider om dagen nu. Der er ikke længere råd til fest og fornøjelse. Kan ikke gå en tur i biografen. Det er svært i det hele taget bare det at købe en togbillet. Det skal der også findes økonomi til. Jeg hverken ryger eller drikker, og jeg spiser ganske, ganske sundt. Så det er ikke der, jeg bruger mine penge. Hver en 5 øre skal vendes og drejes. Og hver dag skal der lægges et nyt budget for de næste kommende dage. For hele tiden lurer faren om, er der nu råd til de månedlige udgifter næste gang, og er der penge nok til mad resten af måneden. Derfor er det også, at jeg bliver rigtig, rigtig ked af det, når jeg hører politikerne stå og tale om, at det ikke kan betale sig at arbejde. Det er ren manipulation, og problemet er jo, at man sætter nogle tanker i gang hos borgerne, der gør, at de tror, at kontanthjælpsmodtagere er nogle dovne skiderikker, der ikke gider at lave noget og ikke ønsker at tage et arbejde. Det er ikke rigtigt. Alle de kurser, jeg har været aktiveret på, siden jeg blev kontanthjælpsmodtager, som i øvrigt ikke har ført til noget særligt, der har jeg mødt nogle rigtig fornuftige mennesker. Og ingen af de mennesker har haft et ønske om at være på kontanthjælp, eller ikke at være en del af arbejdsmarkedet. Det er ødelæggende at være på kontanthjælp. En ting er den meget, meget lave løn, man får. Eller kontanthjælp hedder det. Og der undrer det mig igen, at politikere kan sige, at det ikke kan betale sig at arbejde. Jeg får 10.849 kroner før skat i kontanthjælp. Og hvis jeg fandt et arbejde, hvor der bare var en minimums overenskomstmæssig løn, så ville jeg jo få noget, der svarede til omkring 22.000 om måneden. Der er immer væk langt ned fra 22 til 10.849. Og jeg har meget, meget svært ved at tro på, at der vitterligt er mennesker, der ikke ønsker at have noget mere i budgettet end det. Det næste, det er så integriteten. For den bliver totalt smadret af at være på kontanthjælp. Det Kafka-lignende surrealistiske univers, man skal igennem, er meget, meget komplekst. Og det er ødelæggende. Jeg betragter mig som en rimelig velfungerende, normal mand, som godt kan sætte sig ind fornuftigt i rigtig mange sager. Det har jeg også gjort. Men tro mig, når jeg siger, at det her system, det har været tæt på at smadre mig fuldstændig. Der skal ikke ret meget til, så bliver man truet med bål og brand. Og det er ødelæggende. I dag, der sidder jeg med diagnosen depression med moderat angst. Det har jeg fået af at være ledig. Det har jeg fået af at være igennem det her mystiske, komplekse system, hvor man bliver stresset, hvor man bliver jagtet, og hvor man bliver set ned på. For det gør man. Og når jeg så hører her i den igangværende valgkamp, at det skal kunne betale sig at arbejde, og der er øvrigt politikere, der står og siger, at de gerne vil skære halvdelen af kontanthjælpen. Skete det, så var jeg nødt til at gå for huset hjem, for det er meget svært at overleve på en kontanthjælp i forvejen. Kære alle sammen derude, og ikke mindst kære politikere, kunne I ikke prøve at tale med os kontanthjælpsmodtagere, og måske oven i købet prøve at betragte os som ligeværdige borgere og ordentlige mennesker? Og tro mig, når jeg siger, vi vil gerne deltage på arbejdsmarkedet. Vi vil så gerne have et arbejde. Men det kræver jo, at der er arbejde, og det er jo der problemet i virkeligheden ligger.
Jeg ved ikke, hvor mange hundredvis af ansøgninger, jeg har sendt bare det sidste år, for jeg har holdt helt op med at tælle. Jeg er også ved at give helt op. Men jeg giver ikke op. For jeg vil stadigvæk have et arbejde. Jeg vil kæmpe. Jeg ønsker at være en del af arbejdslivet igen. Jeg ønsker at blive betragtet som et normalt, velfungerende menneske. Og det gør jeg tilsyneladende ikke, så længe jeg er på kontanthjælp. Det er ødelæggende. Det er stressende. Og det er virkelig hårdt for integriteten.